Velkommen til video nummer 7 om kemiske bindinger på kemi på A-niveau. Den her video den skal handle om aromatiske systemer, hvor vi tager udgangspunkt i benzen for at beskrive sådan dens særlige stabilitet og hvad det egentlig vil sige at være et aromatisk molekyl. Til det der skal vi bruge Hückel-metoden. Så lad os kigge på det. Der er en del komponenter i at forklare benzens stabilitet, som vi allerede godt kan lave nu, og som jeg også har nævnt i den video, jeg har lavet specifikt om benzen. En af dem er blandt andet, at vi kan tegne to pæne resonansformer for benzen, og dermed få en resonanshybrid, som selvfølgelig gør det mere stabilt, end hvis ikke vi kunne gøre det. Et andet element i det er også, at når vi har den her sekskantede struktur med dobbeltbindinger hele vejen rundt, så får alle carbon ligesom muligheden for at lave sådan et sp2-skelet. Så det betyder, at vi kan lave sådan en flad struktur med bindingsvinkler på 120 grader, som passer rigtig godt til, hvordan en sekskant også optimalt skal se ud. Og så kan vi ovenover sådan den flade struktur ligesom have et sådan skelet af p-orbitaler både under og over den her ring. Og det der så er essens med dem, det er, at de forhåbentlig så kan binde sig til hinanden, og så får man sådan en konjugation af dem. Og så kan man forestille sig, at man får molekyleorbitaler, der ligesom består af de her p-orbitaler, og altså bliver til pi-orbitaler, når de overlapper med hinanden. Men alle de her ting, de forklarer stadigvæk ikke, hvad det ligesom er, der gør benzen aromatisk, og hvad det ligesom er, der giver den ekstra stabilitet, som ikke blot kommer af at være et sådan pænt konjugeret system. Og det er det, vi skal se på. Så hvis vi nu har nogle molekyler, der på en eller anden måde minder om benzen, så kan det jo være, at vi kan overføre nogle af de ting. Så hvis vi nu eksempelvis kigger på sådan et lignende molekyle som det her, så kan vi jo se, at det er stadigvæk konjugeret, så hvis vi kigger på, hvorfor nogle sådan hybridiseringer, der vil ske orbitalerne, så vil det være, at carbon jo lave sådan sp2-hybridiseringer. Og så vil vi få sådan en flad struktur, som vi i virkeligheden også kender det fra benzen. I den her flade struktur, der vil man jo så også kunne have p-orbitaler til at sidde på hver eneste carbon, som ligesom så over og under den her flade struktur vil kunne lave det her sammenhængende sådan netværk af p-orbitaler. Så vil vi få noget af det samme. Hvis vi prøver at tænke på, hvad det var, som dobbeltbindinger i virkeligheden typisk betød i kemi, så var de jo oftest mere reaktive end enkeltbindingerne var, så alkener var mere reaktive end alkaner eksempelvis. Og det kunne jo godt tyde på, at energien, der ligesom ligger i de her dobbeltbindinger, den må ligesom være højere end i enkeltbindinger. Så hvis vi nu tager den her idé videre med, at i de højeste energiniveauer i sådan et konjugeret molekyle, der vil molekyleorbitalerne primært bestå af bidrag fra p-orbitaler, fordi de ligesom har højere energi. Så kan vi lave nogle antagelser for udregninger, hvor vi dybest set kun ser på dem, hvilket gør det meget, meget nemmere at regne energier for de forskellige molekyleorbitaler, og i virkeligheden også, hvordan de ser ud. Og det er grundlæggende det, der ligger i Hückel-metoden. Så der tager man i virkeligheden og laver nogle antagelser, som gør ens beregninger nemmere. Så for det første, så kigger vi kun på p-orbitalerne og elektronerne i dem. Så det vil sige, at vi antager i virkeligheden, at skelettet, om man vil for vores molekyle, det kender vi i forvejen, og at vi låser elektronerne, der ligesom ligger i de orbitaler og bindinger for sig. Så dem kigger vi ikke på. De er, som de er. Nummer 2 antagelse, det er, at vi regner energien fra elektroner på den måde, at de kun kommer fra sådan, man kan sige, at elektronerne er i en p-orbital, og at der også er en energi forbundet med, at en elektron ligesom kan interagere med p-orbitalen ved siden af. Så der er en energiforbindelse her. Men så i øvrigt, at hvis der er mere, end man kan sige, et carbon mellem dem, så er der ikke noget overlap mellem dem. Og det ser jo rigtig godt ud på den her tegning, fordi det sådan set er meget tydeligt, der ikke er det. Men der skal vi jo huske, at de orbitaler, vi tegner her, det er jo approximationer på, hvor vi har sådan 95 eller 98% chance for at finde vores elektron. Så der er jo ligesom også tilfælde, hvor de ikke er inden for de her orbitaler. Men det tager vi så ikke hensyn til i den her beregning. Næste antagelse, det er, at vi siger, at alle p-orbitaler, de er ens. Så lige meget om du er en p-orbital i et carbonatom eller oxygen, eller hvad det måtte være, så ser du ud på samme måde. Og det er okay, når man kan sige, at der er ikke kæmpe forskel på de atomer, vi har med at gøre, og særligt i mange af de her organiske molekyler, der er det jo carbon alligevel det hele. Det er måske heller ikke så slemt. Og så er der en, der er ret slem, fordi vi laver også en antagelse om, at der faktisk ikke er overlap mellem de p-orbitaler, vi kigger på. Så vi antager egentlig, at de ser sådan her ud. Og det kan virke en lille smule mærkeligt, når man ser på sådan en antagelse 2, om at vi ligesom siger, at der må godt være en sådan interaktion mellem p-orbitaler med hinanden. Og det kommer sådan lidt ned til en detalje på, hvordan man udregner de her ting, nemlig at der er en forskel i, hvordan man ligesom regner energien decideret ud, og hvordan at man får et sådan bidrag i virkeligheden kun fra overlappet. Det går vi ikke mere ned i, men det er ligesom en forskel, som betyder, at vi får en meget, meget nem metode til at regne energien ud. For det er så nemt, at man kan lave den på sådan et stykke papir selv, hvis man har lyst til det. Vi kommer ikke til at lave beregningerne her med Hückel-metoden, men i virkeligheden bare til at bruge dem. Og det, der er nice ved, når man har lavet Hückel-beregninger, det er, at det er ret nemt at se på de her molekyleorbitaler, man får ved den måde, hvordan at hver enkelt p-orbital bidrager til det i sådan en lineær kombination, som vi også har set på, da vi lavede hybridorbitaler og molekyleorbitaler mere generelt.
Så hvis nu vi kigger på vores molekyle, som vi havde her før, med vores 6 carboner i, der ligesom var konjugeret, så kan vi forestille os, at vi lige vender det. Og så kan vi i virkeligheden, når vi ser på det for oven, så kan vi jo tænke, at vi ligesom får nogle molekyleorbitaler, hvor hver enkelt af de her p-orbitaler enten vender, som de gør nu, eller vender omvendt, som man kan sige med den grønne side opad. Det havde jo en betydning, om den var grøn eller blå, i forhold til, om den bølgefunktion, vi ligesom havde, der beskrev vores p-orbital, var positiv eller negativ. Så det betyder, at vi kan få sådan et billede her, i virkeligheden til at illustrere, hvordan ser en af vores orbitaler ud. Og hvis vi kigger på den, så kan vi da se, at der er faktisk, man kan sige, positiv overlap mellem alle 6 atomer. Så det betyder, at vi vil ligesom have positiv overlap hele vejen rundt, altså bindinger, om man vil. Men vi kan så også forestille os, at hvis vi øger energien af en eller anden af de her molekyleorbitaler, så vil det kunne fås ved, at vi vender, man kan sige, halvdelen af de her orbitaler rundt, og så får vi et enkelt destruktivt overlap mellem de her 2 atomer i midten, eller orbitalerne omkring dem, mens vi ligesom vil få positive bidrag alle andre steder fra. Så det vil sige 4 positive bidrag, og så et enkelt negativt. Og så kan vi i virkeligheden fortsætte sådan, og så lave en slags liste, hvor vi får flere og flere destruktive overlap. Og de destruktive overlap, det er jo et tegn på mere energi, og i virkeligheden, at der ikke kan dannes binding mellem de 2 atomer. Så hvis vi indsætter det her i et molekyleorbitaldiagram, så kan vi i virkeligheden se, at den, man kan sige, molekyleorbital, der har den laveste energi, det er den, hvor der ligesom er bindinger hele vejen rundt. Og så når man går et trin op, så får man ligesom lavet flere og flere destruktive overlap. Og det betyder også, at når man kigger på den her, så kan man i virkeligheden også ret nemt se, hvilke orbitaler der vil være bindende orbitaler, fordi vi ligesom kan tælle, hvor mange positive overlap versus destruktive overlap vi har, som jo var et andet tegn på i virkeligheden, hvor mange bindinger versus antibindinger vi havde. Så grænsen ligger ligesom her imellem. Og hvis vi så kigger på de her molekyleorbitaler, så kan vi jo indsætte de elektroner, vi ved, der findes i de her p-orbitaler. Det var som sagt 6, så indsætter vi dem, så kan vi ligesom se, så får vi noget, der ligger hernede udelukkende i de bindende orbitaler. Så det betyder, at have det her konjugerede system, det styrker sådan set bindingerne i vores molekyle. Det er mere stabilt, end hvis ikke de var der. Og man kan sige omkring de her destruktive overlap, dem kalder man også nogle gange for knudepunkter. Og det som jo var pointen her, det var, at det kaldes et knudepunkt, fordi at vores funktion i vores orbital, som beskriver den er jo sådan rent matematisk gik mellem at være negativ til at være positiv. Altså ikke ladning, men hvordan den matematisk så ud. Så det vil sige, når man kigger på sådan den øverste molekyleorbital, så forestiller man sig ligesom, at vores funktion, den i virkeligheden går fra positiv til negativ, positiv til negativ, positiv til negativ. Så derfor så går den igennem 0 5 gange. Og det er ligesom det, man får her. Så jo flere knudepunkter der er, jo højere energi er der, og jo mere antibindende karakterer har vores molekyleorbital. Så denne Hückel-metode, den gør os i virkeligheden i stand til at kunne gennemskue, hvad det er, der er så særligt ved benzen. Fordi udover at være cyklisk og flad og konjugeret, så er der noget ekstra ved benzen, som gør, at den er aromatisk, om man vil, at vi tegner den her ring inde i midten af den. Og det, der ligesom ligger i at være aromatisk, det er, at udover alle de her 3 ting skal gælde, så skal antallet af elektroner i det konjugerede p-system være et ulige par. Altså 3 par, 6 elektroner, 5 par elektroner, altså 10, eller 7 par elektroner, 14, eller så videre. Det er ligesom det, der gør, at man er aromatisk. Så det betyder, at når vi tegner forskellige molekyler op, så er det, når vi tegner den her ring, så er det kun den, hvor vi har alle de her 4 betingelser opfyldt i virkeligheden. Så det vil sige, dem til venstre her, de er aromatiske. Benzen er aromatisk, mens der også er nogen, der ligesom vil opfylde nogle af de her kriterier, men de vil ikke være aromatiske og have den ekstra stabilitet. Og det man kan sige, ud over benzen, og når man sætter flere benzener sammen aromatisk, det er, at vi kan også godt have nogle tilfælde, som for eksempel denne her, hvor vi i virkeligheden har, at vi har 1, 2, 3, 4 elektroner, som ligesom ligger i nogle dobbeltbindinger. Men så kan vi i virkeligheden lave et aromatisk system ved at låne, man kan sige 2 elektroner mere for det her oxygen, sætte ind i en p-orbital, og så lave sp2-hybridisering omkring det her oxygen. Så kan vi egentlig også godt få det. Man skal være opmærksom på, at det er antallet af elektroner, der skal være et ulige par, ikke antallet af carbonatomer nødvendigvis. Og så kan man sige modsat, dem der ikke er aromatiske her, de opfylder så for eksempel ikke reglen om at have et cyklisk system, eller for eksempel reglen her om, at der skal være et ulige par. Her der er kun 4 elektroner, altså 2 par, så de er ikke aromatiske. Så lad os prøve at bruge Hückel-metoden til at se, hvorfor det her det er tilfældet. Hvad det er, der ligesom gør, at aromaticiteten har disse 2 krav. Ulige antal elektroner og cyklisk. Så lad os kigge på benzen. Så benzen har 6 carbonatomer med 6 p-orbitaler. Så den kan vi ligesom bruge til at lave nye molekyleorbitaler med Hückel-metoden, så vi får ligesom 6, ved vi. De kommer til at se sådan her ud. Det kan vi se på nu ved at sige, okay, den med lavest energi, om man vil, den er altid ret nem at lave, for det er den, hvor man ligesom tegner bindinger op mellem alle p-orbitalen, der ligesom er.
Og man kan sige, at den der øverst, den plejer også at være ret nem, for det er den, hvor man så ligesom siger, så er der antibinding mellem hver eneste p-orbital, vi ligesom har. Dem der så er i midten, der skal vi så tænke på, hvordan kan man konstruere dem på en sådan måde, at man får et antal bindinger versus antibindinger, der ligesom giver mening. De første to hernede, der får man faktisk et udartet system, hvor man i virkeligheden får sådan, at man har 1-2 bindinger her, og 1-2 bindinger her, og så 2 antibindinger, så det vil sige 4 bindinger og 2 antibindinger. Eller om man vil, den ved siden af her, hvor man får 1-2 bindinger, og så har man i virkeligheden en ikke-binding her imellem, så man kan sige ikke tæller for noget. Så det er også i alt plus 2 bindinger. Så de her, de har sådan set samme energi, selvom det er 2 forskellige måder at tegne systemet på. Det er ligesom det, der ligger i at være udartet. Og på samme måde, så kan vi forestille os, at vi kan lave 2, hvor det så er ligesom det omvendte, der er tilfælde, hvor vi har 1-2 bindinger, og så 1-2-3-4 antibindinger. Så man kan sige minus 2 bindinger, og det samme heroppe. En antibinding, og så ikke bindinger her, så minus 2 bindinger, eller 2 antibindinger i overskud, om man vil. Så når vi indsætter vores elektroner i det, så vil vi kunne se, at vi indsætter dem udelukkende i de her bindende orbitaler. Og det, som vi ligesom kan se her, det er, at vi får også udartning, som ligesom betyder, at i stedet for at have energien her liggende sådan stakket oven på hinanden, som vi så lige før i det lineære molekyle, så får man ligesom trukket nogle af dem ned i energi, sådan så man kan have 2 liggende ved siden af hinanden. Så det er grunden til, at det giver mening som et krav for aromaticitet at være cyklisk. Hvis vi så kigger på cyklobutadien, så har vi her et eksempel på noget, der ikke opfylder den her regel med at have et ulige antal par af elektroner. Så hvis vi bruger vores orbitaler her, så får vi et molekylorbitaldiagram, der ser nogenlunde sådan her ud, og det er igen fordi det er cyklisk, at vi får den her udartning. Den med den laveste energi er nem at lave, for der kan vi ligesom sætte, at vi har maksimalt antal bindinger, 4 af dem, og den med øverste energi, den er også ret nem at lave, for der kan vi ligesom få 4 antibindinger. De 2 i midten her, de er lidt sjove, fordi hvis vi prøver at arrangere dem, så vil man kunne se, at det man ligesom kan komme frem til, det er, at man kan få noget for eksempel her, hvor vi har en binding her, og en binding her, og så en antibinding og en antibinding. Så det giver jo i alt i virkeligheden lige mange bindende og antibindende interaktioner. Og den her ved siden af, den er i virkeligheden kedelig, fordi der er ligesom ikke bindende steder. Så når vi indsætter vores elektroner i det her system, så får vi et system, hvor der er uparrede elektroner. Så i virkeligheden så giver det bedre mening at tegne og se på cyklobutadien som noget, der ikke blot er aromatisk, men faktisk er antiaromatisk. Det bliver faktisk værre af at tænke på molekylet som aromatisk, fordi vores system her som sagt ender med at have nogle elektroner siddende i nogle orbitaler, hvor der er lige meget bindende og antibindende karakter. Så af den årsag, så er cyklobutadien ikke et molekyle, der er aromatisk. Og i virkeligheden, når man tegner det op, så giver det bedre mening, som jeg også gjorde på det forrige slide, at man i virkeligheden tegner, at bindingerne er ret forskellige og sidder separeret fra hinanden, lige præcis fordi man faktisk har en elektron siddende i hver af dem her, som ligesom er uparret. Det var faktisk det, jeg skrev bachelorprojekt om. Så det giver ikke mening at tænke på det som et aromatisk system. Og det er noget af det, man kan bruge hyggelteori til at lave de her forudsigelser. Det var den kortest muligste introduktion til hyggelteori og aromatitet og antiaromatitet, man overhovedet kunne forestille sig. Det var uden alle beregningerne, men jeg håber stadigvæk, at det giver noget kontekst og noget mening, og om ikke andet, så giver det en god sådan visualisering, når man ser på de her molekyleorbitaldiagrammer, og forestiller sig, hvordan at molekyleorbitalerne ved hjælp af hyggelteori kan konstrueres ret nemt ved bare at blande p-orbitaler. Så tak til Novo Nordisk Fonden for at støtte videoen her. Der er mere inde på hjemmesiden, og så må vi se, hvornår at næste video her i serien den kommer op.